Det er elektrisk ledende. Det er dårligt. Og det varme. Og det lugter. Det lugter. Fuck, jeg får stød herude. Ej. Jeg fik stød. Du ser det? Ja, det er for mig. Det kan godt mase det. Det skinner ligesom andre metaller. Stjerne. Så hvis du strammer med den der, så vil du kunne mase det der. Jeg så på ekstremt basis procent. Wow. Prøv at drikke det. Hæld det her ud, tag det nyt vand, så tager du et stykke papir. Også bare med den der i. Det forvandler blot med det samme. Nu bliver det blot. Ja, det er Okay, Pernille! Hvis jeg bare tipper den lidt, så begynder den at gøre det igen. Så det bevæger sig rundt sådan en lille kugle, der bare fiser i vandoverfladen. Gå du bare overhælde nu. Sasha, kom nu! Ja, slap nu her. Så det her is på dig, hvis det Hvor er smækket? Ja, okay. Hvor ligger det henne? Hvad var det, der ramte mig? På mig. Snibbolden. På mig, der kastede. Det er den eneste, der ikke kan se den. Jamen, jeg er ikke sne. Nå, det er derfor. Kan du se den nu, Luke? Ja, det kan jeg godt. Det er det til sne. Og prøv at se, den er indenunder. Ej, hvor fedt. Den er gået helt ned i jorden og brændt. Jorden var så fugt. Den brænder igennem jorden. Vi kan se. To sekunder. Du skal være klar til at løbe. Er I klar? Ja. Hej. Ja. Løb. Jeg så det ikke. Det er derfor, du skulle løbe, Lise. Ja, nu gør jeg. Det var meget liv, altså. Det springer i luften. Er klar? Jeg vil se det igennem de kameraer. Klar? Ja. Væk med dig! Væk med dig! Skynd dig, så kan du ikke se det. Nej, kom nu. Nej, vent. Ja! Spændende dokumentarfilm om fuglens oprindelse. Du er en spændende dokumentar om fuglens oprindelse. Vi må gerne gå i gang. Gør det nu! Okay. Bring it on, bitch! Hey! Det Vi har ødelagt glasset! er den vildeste pop-up, det der.